Hi, everybody. Sorry to keep you waiting. Please go ahead with questions in either Danish or in English, and we'll do our very best to answer them. And please wait for the microphone when you have your turn. Who wants to go first? Yeah. Hi. Just over here. Yeah. Congratulations on the win. Do you think it was a fair result in the end? Or do you think the red card was the decisive moment? I think I've said now three rounds in a row where I think we have been... I have never said in the first three rounds we have played that we've been unlucky. I've said it's been lack of quality. You can ask all the Danish journalists about that. If there is something that is called luck in football, then we got it today, but we also hunted. The game today, the early goal, make us very, very shaky. We are the second best team on the pitch in the whole first half until the red card. That, of course, changed momentum. For the next 15 minutes in the first half where we score two goals. I'm not satisfied with the start of second half. And it's first after the third goal where we do enough to push and to go for the win. So, of course, the red card was changed the opportunities in the game. And for me as a Copenhagen coach, it was by far the weakest performance we have had in this group stage so far. So if you take the picture today, then we maybe didn't deserve three or maybe even 1 point. But if you take it over four rounds, then it's very, very well deserved that Copenhagen is on the second place, because I believe truly that we have been the second best team over four games. Not today, but over four games. Okay. Jeg vil spørge, Ten Hag var herinde for et øjeblik siden og sagde, at frisparket, som Rashford lavede, der gav rødt, så meget værre ud på replayet i VAR. Jeg vil høre, om det også var din vurdering, at der burde der have været rødt, og så du det som kampens vendepunkt? Jeg tror også, helt generelt, så... alt i slow motion og alt i replay ser meget, meget, meget værre ud. Da kampen foregår, der registrerer jeg ikke engang, at det er et frispark. Når jeg ser den, når jeg er blevet præsenteret for den i studiet, uanset, fordi Rashford gør selvfølgelig ikke det med vilje, men så er det et rødt kort. Det kan der ikke diskuteres. Jeg kan godt forstå frustrationen, fordi det er jo selvfølgelig den kampsituation, der giver os markant bedre betingelser for at komme tilbage. Jeg tror, det var her først. Du siger selv, at måske ikke engang skulle have haft et enkelt point, men I ender alligevel med at få tre, og det er jo et altså på papiret vildt resultat mod Manchester United. Hvad har du sådan sagt til, hvad har reaktionen været nede i omklædningsrummet på den her kamp? Jamen, vi er jo glade, og vi ved godt, at der var mange ting, der ikke lykkedes i dag, og sådan er det jo i fodbold en gang imellem, men jeg må bare sige igen, at det der er et kæmpe kendetegn ved det her fodboldhold, og det handler igen ikke om held eller uheld, men er vi ikke aldrig op? Vi kommer altid tilbage, næsten altid. Vi bevarer roen, når vi er aller mest presset, uanset om vi spiller... på Brøndby Stadion, hvor vi kommer bagud 2-1 i en anden halvleg, hvor vi er klart det bedste hold, så bevarer vi roen. Og det gør vi også i dag, hvor vores bedste periode er til, hvad kan man sige, efter 3-2-målet. What do you think changed in the second half? Obviously, the red card in the first, but in the second, the way it went from United and their penalty being fairly comfortable, to then suddenly mayhem. Yeah. Did you just sense opportunity? The third goal. That's what I just said. You know that I don't think we were. I said to the players that no matter if they are 11 players on the pitch, 10, 5, 2, or 1, then the best phase of the game, in my opinion, of Manchester United is on the long transitions. So we should avoid that. We should avoid to open. But that had a negative influence, and that's on me. It's not on the players, because we became very, very passive. The third goal was maybe the most important
that happened for us today. That was that Manchester United were rewarded a penalty out of nowhere because that goal changed the game again. Næste var en manager, der sagde fodbold blot i had, da han skulle beskrive en meget berømt fodboldkamp. Hvilke ord kommer du til at bruge, når du tænker tilbage til den kamp, som du oplevede her til aften? Jamen, jeg ved ikke, om jeg kan nok ikke finde et ord lige nu. Der må du have mig undskyldt. Men jeg tror, det jeg i hvert fald vil tage med, det er, at jeg som træner og min stab og spillerne, vi gør alt, hvad vi kan for at få tilfældighederne over på vores side. Fordi uanset, altså fodbold er langt hen ad vejen et tilfældighedssport, og det gælder om at få tilfældighedssport, og det gælder om at få dem på en side. Det lykkes vi faktisk ikke med i dag, at øge sandsynligheden for det. Men selv på trods af det, så er der altid en vej ud for det her hold, og det kommer vi alle sammen til at tage med. Og uanset hvor sort det ser ud, så skal du gøre alt, hvad du kan for at jagte den der berømte stolpe ind. Og det gør vi en meget, meget, det gør vi ikke i hele kampen, men det gør vi en meget, meget vigtig periode. Sent i første halvleg og sent i anden halvleg, hvor jeg stadigvæk 100% anerkender, at det røde kort jo selvfølgelig har kæmpe indflydelse på vores muligheder for at komme tilbage. Hvordan ser du jeres muligheder for at gå videre nu? Du siger, at du synes, at I fortjent ligger på anden plads. Jamen, jeg ser dem som gode. Altså, og det er måske også, hvis jeg skal være helt ærlig, årsagen til, at vi sidder her i dag med 4 point, det er, at det, og nu er det klart, nu skal det jo stå sin prøve de næste 2 kampe, fordi vi har været meget tydelige omkring, at vi har en målsætning, der hedder at spille europæisk fodbold efter i 2024. Den målsætning er selvfølgelig lavet om til nu, at vi vil spille Champions League i 2024. Og en af årsagerne tror jeg også til, at vi har muligheden for det i en meget, meget svær gruppe med suverænt det bedste hold i Tyrkiet, der dog nok har sat et point til i tyrkiske fodbold nu, Bayern München, som vi kender, en stor klub som Manchester United. Det er, der har ikke været noget fedt spilleri for vores vejen. Vi har helt klart meldt ud, at der skal bare leveres, når vi spiller mod de her hold. Og der er kun én ting, der tæller for os, og det er at komme videre. Og den retorik, tror jeg faktisk for os alle sammen, har været vigtigt, at her kommer vi, attituden. Nogen vil sige, at det er arrogant, det er bestemt ikke meningen. Og jeg håber ikke, der er nogen, der har været følt sig provokeret. Men for mig, der har det været sindssygt. Der var også en årsag til, at Kamil Krabater, han sad med på det første pressemøde nede i Istanbul, fordi jeg havde brug for en, der ligesom bankede bordet og sagde, vi er her for én ting, og det er at vinde nogle fodboldkampe, ikke noget som helst andet. Du sagde lidt tidligere, at hvis der er noget, der hedder held i fodbold, så kunne det være, at det var noget af det, I fik lidt af i dag. Kan du prøve at uddybe det lidt? Det kan jeg godt. Altså, som jeg sagde, altså, tilfældigheder, det er en del af spillet. Og jeg brugte billedet for spilleren inden kampen, at når vi sparker på mål, så skal vi gå på en rebound. Så kan du være heldig, at bolden lander der jo. Men hvis ikke du opsøger det, så får du det aldrig. Og du kan sige, Elias Jelert i en takling, hvor at han kan komme lidt galt afsted. Jamen hvis ikke han går ind og prikker til bolden der, så er det potentielt aldrig et rødt kort, som du måske kan fremprovokere 1 ud af 1000 gange. Og det er at opsøge det, der måske kan defineres som held, som jo også, som du skal, altså hvis du er FC København og vil videre i Champions League, så skal du måske også have en lille smule held undervejs i 6 kampe. Hvad var det for et billede, du viste? Nej, det var ikke, jeg viste ikke noget billede. Jeg prøvede at vise billedet med min egen ord. Det ved jeg ikke, hvor godt det gik. Du er godt ind i FCK's historie, formoder jeg. Altså, det blev hyldet inden kampen i dag. Det resultat, der blev leveret i 2006. Nu slår I Manchester United i dag. Hvor rangerer det her resultat hen, synes du? Jeg føler, vi har skrevet historie, når, hvis vi går videre til efter jul. Jeg føler, det er der, vi er som klub. Altså, for mig er det ikke. Altså, vi skal ikke mere bevise, at vi kan vinde over Manchester United på hjemmebane, uanset om det er lidt heldigt, eller om det ikke er. Altså, vi skal ikke bevise, at vi kan spille lige op med Bayern München, og de forventninger har vi til os selv. Så for mig så er det et flot og stort resultat, og jeg er selvfølgelig enormt stolt af det. Men historie for mig
der hvor den her klub er i dag, det er, når vi vinder et dansk mesterskab efter at have været 10 point bagud på 22 kampe. Det er, når vi vinder en pokaltitel. Det er, når vi kvalificerer os til Champions League. Det er historie for mig. Tot, du lige havde så meget på. Er jeg op? Din matchvinder i dag, han er 17 år gammel. Hvad siger du til ham, da du sender ham på banen? Det er vist lige der United scorer til 3-2, ikke? Jo, men jeg siger ikke så meget. Altså, det er jo måske også der, hvor planen i dag for trænerens side var mest tydelig. Det var, hvad vi skulle gøre, hvis vi kom bagud. Og der ligger Rooney i nogle... fordi inden der var vi ikke særlig godt sat op, for at være helt ærlig. Men Rooney får... Altså, han er jo en knægt med selvtillid. Og han er... Altså, knægten kan jo ikke forstå, hvorfor han ikke spiller sådan en kamp som i dag, og det er jo fedt. Altså, han mener selv, at han er født til at afgøre sådan en kamp som i dag. Uanset om han kommer ind fra bænken, og han tør sige det til træneren, og jeg er så glad på hans vegne, for at det ender med at være ham. Så jeg tror egentlig bare, altså nu var det Stefan, der gav de sidste taktiske instrukser til ham. For mig var beskeden bare at gå nu bare ind og være Rooney, og det, han har også mange gode aktioner ud over målet. Han prøvede vel at score på sin første aktion, stort set. Præcis. Han ville afgøre den her kamp. Sidste spørgsmål. Der er på uger til Næs München. Hvordan vil du overbevise dine spillere om, at I kan lave et resultat dernede? Nej, det bliver ikke svært. Altså, det bliver ikke svært at overbevise den her gruppe om noget, men det er jo klart, at vi skal jo til at starte med jagte den gode præstation igen for de tre foregående kampe for at øge sandsynligheden for point. Så det bliver ikke svært at overbevise dem om det. Men det bliver måske sværere at lægge en plan og så eksekvere på den... på en efterfølgende, men der er ikke nogen af mine spillere, der skal overbevises om noget som helst. Altså, vi tror på os selv, og vi synes, vi har en fair mulighed for at tage flere point i den her gruppe. Godt. Tak for i aften. Vi går ned for at løbe. Yes. Kan I have det godt.